Nu har jeg det sådan, når jeg følger med i YouTube-kanaler, så når man har kørt der et stykke tid på et bestemt sted, så er det sådan lige før, man næsten synes, at man er i familie eller venner med dem, som man følger, selvom man ikke kender dem. Og det er sådan set også meget godt, men desværre så skal der nogle gange bare meget, meget lidt til at kan ødelægge en hel masse andre ting. Og det er desværre det, som at filmen her, den handler om. Nu er der måske nogen, der synes, at dagens film har sådan lidt en underlig titel, men om lidt så fortæller jeg lige, hvorfor den har den titel. Til at starte med, så vil jeg, ligesom jeg har gjort det på gangen her i sidste tid, sige tak til alle jer, som kigger med på min YouTube-kanal og på min Facebook-gruppe. Og i dag så vil jeg så specielt sige tak til jer, fordi at I er så flinke. Fordi at i dag så har jeg fundet ud af en ting, som har gået rodet med mig på sindet sådan hele dagen. Fordi at en YouTube-kanal, som jeg har fulgt med i et halvt års tid, sådan cirka, lige pludselig er forsvundet af en ganske bestemt grund, nemlig nogle mennesker, som ikke kan finde ud af, at andre mennesker har en holdning og har nogle ting, de kæmper for, og at der bare nogle gange skal meget, meget lidt til for at ødelægge det hele. Nu har jeg heldigvis sådan ikke sådan en særlig stor YouTube-kanal, og heldigvis så er der ikke ret mange, som skriver nogle grimme og dårlige kommentarer til mig. Nogle gange så kommer der nogle stykker, og det klarer jeg sådan set rimelig nemt mange gange, fordi så er nogle gange, hvis jeg har lavet et eller andet, så er nogen, der siger, kæft, det er grimt. Så går man ind og kigger på deres egen YouTube-kanal. Og så er det måske kun bare en playlist eller et eller andet, så tænker man, hvad har de lige det i at kan sige, at det er grimt. Men det kan måske være, at de er 1000 gange bedre til det end mig. Men det, som jeg vil hen til, det er sådan en lille historie, som jeg lige vil fortælle, fordi at den der YouTube-kanal, som jeg har fulgt med i en halv års tid, tilhører en ung mand, som er nok sådan cirka omkring 30 år eller sådan noget, som bor et eller andet sted i staterne USA. Jeg ved ikke præcis, hvor det er henne, fordi jeg har ikke fundet ud af, og nu har jeg så ikke muligheden for at finde ud af det, fordi at YouTube-kanalen ikke eksisterer mere. Og han er rigtig godt i gang med at opbygge sit eget lille landbrug. Har startet sådan helt i det små, og går og roder med nogle gamle traktorer og gamle maskiner, og lige netop det synes jeg er lidt spændende, fordi han har nemlig et traktormærke, som jeg tror ikke er ret meget kendt her i Danmark. Jeg ved faktisk ikke, om der er sådan nogle traktorer her i Danmark, nemlig nogle, der hedder Oliver Traktor og også Oliver Maskiner. Og det synes jeg, det er skidespændende at følge med i. Men desværre så er der så sket det, at her de sidste film, jeg har set, at nogle mennesker er begyndt at opføre sig på lidt en træls måde. Og det har så begyndt at gå ud over ham, fordi eftersom han har sådan nogle gamle maskiner, og nogle af dem, som han har, er ikke sådan særlig nemt at få reservedele til mere, så har han så fået lidt kontakter rundt omkring til sådan nogle ophugger rundt omkring, som har sådan nogle stumper til at ligge. Og af en eller anden grund, så er det nogle mærkelige mennesker, som har begyndt at sprede nogle dårlige rygter om ham, som der overhovedet ikke er hold i, fordi at sådan som i hvert fald man ser ham på hans YouTube-kanal, så virker han som en meget, meget, meget flink mand. Og også i området, hvor han bor, er han kommet så langt, at nogle af de gårde, som er i nærheden, begynder at tilbyde ham jord, han enten kan leje eller købe sådan til lidt fordelagtige priser, i stedet for at de sælger til sådan nogle kæmpe store farme, som ligger rundt omkring, som kan betale en helt vild masse penge for det. Det kan man sige, det er sådan lidt det samme, der er sket her i Danmark, med der er få kæmpe store gårde tilbage, og så de helt små familielandbrug, de eksisterer faktisk ikke mere. Og det er så det, som han prøver at kæmpe lidt for. Og jeg troede faktisk, at det var sket som noget helt vildt forfærdeligt, fordi at jeg så sådan en film her i formiddag, som hed Tribute til ham, som det nu går ud på her. Og jeg troede faktisk, at han måske var kommet af dage eller et eller andet siden, det var sådan, men jeg fandt så ud af senere, at det er fordi, han har lukket hans YouTube-kanal. Og jeg har ikke luret den i et stort tid, fordi nogle gange så er det gået temmelig længe imellem, at han uploader nye film. Og jeg abonnerer så ikke på hans kanal, men jeg har så fulgt med i den lang tid, og det er så svært inde på YouTube, at hvis man har været inde på nogle kanaler, så en gang imellem, så kommer der nogle videoer, så har den anden dag tænkt faktisk på, nu skal du lige ind og kigge igen, hvad det er, han har gang i. Fordi at det var faktisk rigtig spændende at følge med på den YouTube-kanal, fordi at selvom han ikke var så gammel, så kunne han få sådan en traktor helt fra hinanden, og så samle den igen og få skilt ud at køre. Og på et tidspunkt, der havde han også
lavet en film, hvor jeg tror, det var på en halv time eller tre kvarter, hvor han fortalte hele historien om Oliver, traktor- og maskinfabrikkerne, og hele organisationen der, og hvordan det blev smadret af en eller anden stor koncern, som opkøbte det hele. Og det kunne han sidde og fortælle, i hvert fald hvad jeg tror, rimelig godt, uden overhovedet at have nogle notater eller noget som helst. Så han er en, som har en kæmpe viden om alle mulige ting og sager. Nu er der måske nogen, der synes, det er mærkeligt, hvorfor jeg lavede den her film, men igen, så er det også for sådan at slå et slag for, at man skal godt nok passe på, hvad man gør og hvad man ikke gør, og også hvad man skriver til folk, fordi at man ved heller ikke, hvordan de personer har det, som at sådan at det rammer, fordi at der kan være mange forskellige årsager til, hvorfor man laver en YouTube-kanal, og mange er ligesom mig, er bare sådan en tilfældighed, at det kommer til at gå sådan. En meget stor YouTube-kanal, som jeg følger med i, er en farmer over fra New Jersey, som har startet den, og han startede den YouTube-kanal af den grund, at han var blevet skilt fra hans kone, som var blevet psykisk syg, og på et eller andet tidspunkt havde der gået stukket hans jakkerifle op i panden på ham, og så troede han sådan set, det var slut, og så skulle han ligesom have afløb for det, og derfor der startede han en YouTube-kanal, og har faktisk en rimelig stor succes med det i dag, men han, kan man så også sige, er desværre også efterfulgt af nogen, som ikke laver andet end at svine ham til. Men heldigvis, så har jeg ikke prøvet det sådan rigtig meget endnu, og jeg håber heller ikke, at jeg kommer til det. Nu håber jeg, at I fik noget ud af, at jeg sad og ævlede lidt her. Om ikke andet, så fik jeg det måske klaret lidt ud af min hjerne i hvert fald. Men igen, tak til alle jer, som skriver nogle beskeder til mig en gang imellem. Og jeg fik faktisk en rigtig, rigtig fin besked herinde på YouTube lige her, for ikke særlig længe siden, til den film, som Melanie Medikken har lavet her i eftermiddag. Og den glæder jeg mig til at vise med ikke den der besked der, fordi at, det tror jeg, hun bliver glad for. Så, det var det for i dag. Jeps.